Socialistisk Folkeparti af Milla, Nanna, Niklas og Rasmus. Partiets historie. Grundlæggelse. SF blev grundlagt i 1959 af Aksel Larsen, tidligere formand for det kommunistiske parti DKP. Partiernes ideologier lå tæt op ad hinanden, men hvor DKP's politik blev dikteret fra Sovjetunionen, ville Aksel Larsen og SF selv bestemme deres dagsorden. I starten efter deres brud med DKP var partiets mærkesager nedrustning af atomvåben og økonomi, og efterhånden som tiden gik, fik partiet flere mærkesager, som f.eks. miljø og menneskerettigheder. I 00'erne gennemgik partiet en moderniseringsfase, som politiske kommentatorer mener har rykket partiet længere mod højre. SF har altid stået stærkt blandt de unge og har i en årrække haft Danmarks største ungdomsparti, SFU. Men siden 2010 er medlemstallet i SFU faldet ret markant. Partiet var oprindeligt EU-kritisk, men er i de senere år blevet mere EU-venligt sindet. Partiet fik ved valget i 2011 en stor tilbagegang, da partiet mistede 7 folketingsmandater, men på trods af det kom i regering med Socialdemokraterne og Helle Thorning, hvilket var vigtigt, da partiet kæmpede med at blive opfattet som regeringsdueligt. Lederen af partiet og eventuelt andre markante politikere fra partiet. Aksel Larsen. Aksel Larsen blev født den 5. august 1897 tæt ved Odense. Han var søn af en træskomager og var i en børneflok på 9. Han var den eneste af børnene, der fik en reel eksamen. I 1918 flyttede han til København og samme år meldte sig ind i Socialdemokratiet. I 1920 meldte han sig ud af partiet, da han blev skuffet over dets holdning under påskekrisen. Derefter skiftede han til Danmarks Kommunistiske Parti, og i 1932 blev Aksel Larsen og Arne Munch Petersen valgt som de første kommunister til at deltage i Folketinget. Da Danmark blev besat, havde Larsen lavet noget ulovligt. Han blev fanget af tyskerne og blev afhørt i hele 17 timer. I 1943 blev han sat i koncentrationslejren Sachsenhausen, og i 1945 blev han ført derfra i de hvide busser. Aksel og de andre medlemmer af Kommunistpartiet blev smidt ud. Derefter stiftede de SF og holdt møder om, hvad partiet stod for osv. Efterfølgende blev de valgt ind i Folketinget, og Kommunistpartiet blev smidt ud af Folketinget. Annette Wilhelmsen er uddannet kontorassistent, lærer og også en form for pædagog. Hun har også arbejdet som selvstændig pædagogisk konsulent. Fra 2001 til 2011 var Annette Wilhelmsen medlem af Kerteminde Byråd. I de 10 år hun var medlem, var hun blandt andet anden viceborgmester, formand for 3 andre udvalg og medlem af 2 andre udvalg. Pia Olsen Dyhr voksede op på Københavns Vestegn med sine forældre og lillebror. Fra 1996 til 1998 var Pia Olsen Dyhr landsformand for SFU. Hun har desuden været næstformand for Mellemfolkeligt Samvirke, formand for 92-gruppen, Forum for Bæredygtig Udvikling. Derudover har Pia Olsen Dyhr været medlem af Handelshøjskolens tænketank Forum Europa og nævnet vedrørende EU-oplysning. I 1998 deltog hun i FN's generalforsamling på vegne af Dansk Ungdoms Fællesråd. I 2007 blev Pia Olsen Dyhr medlem af Folketinget. Hun har argumenteret for moderniseringen af SF og bliver set på som en af de mest internationale og grønne profiler fra SF. I 2014 udtalte Annette Wilhelmsen, at hun trådte tilbage som formand, men Pia stillede op og vandt uden en modkandidat til posten som SF's formand. Hvilken ideologi tager partiet udgangspunkt i? Socialistisk Folkeparti ligger til centrum venstre, og deres ideologi er folkesocialisme. Partiet arbejder på et marxistisk idégrundlag. SF's politiske mål er et demokratisk socialistisk Danmark og støtter op om menneskerettigheder og minoriteters rettigheder. For SF handler socialisme først og fremmest om at give mennesker større magt over deres eget liv og samfundsudviklingen gennem udvidelse af demokratiet. For at demokratiet kan fungere optimalt, er det nødvendigt, at frihed og lighed
er det samme. Mennesker skal selv skabe og styre samfundet til udvikling. Man skal ikke lade markedet og systemerne bestemme, men give borgerne indflydelse på arbejdspladsen, i institutionen, på skolen osv. Partiets holdning til skattepolitik, socialpolitik og udlændingepolitik. Skattepolitik. SF står for en solidarisk skattepolitik, der giver råd til velfærden. Hvis man er blandt dem, der er mest, er det kun rimeligt, at man også bidrager mest. Skattepolitikken skal også bruges til at skabe mere lighed. SFU's holdning er blandt andet, at formueskatten skal genindføres, så dem med store formuer bidrager mere. At der skal indføres en særlig skat for de danske millionærer, og at de danske virksomheder skal betale 30% af overskuddet i skat, ligesom de gjorde indtil 2001. SF mener, at skattepolitikken også skal tage hensyn til at passe på miljøet og leve mere sundt. Det kan blandt andet ske gennem afgifter og ved at give skattefordele til miljø- og klimavenlige produktioner. Sammen med Socialdemokraterne har de lavet et udspil til en ny skattepolitik. Det er en politik, hvor lighed skal være en bærende kraft i samfundet, hvor uddannelse og grønt erhverv skal sættes højest. Socialpolitik. SF mener ikke, at det kan passe, at børn vokser op i fattigdom i et rigt samfund som det danske. Derfor protesterede de under den borgerlige regering mod fattigdomsydelserne, der kun gjorde de svage sværere. De tog senere sagen i egen hånd med en kampagne, der samlede penge ind til fattige børn. SF fortæller, at for at gøre op med fattigdommen har de brug for mere viden om problemet. Derfor kræver de, at der i Danmark bliver indført en officiel fattigdomsgrænse. De mener, at staten bør støtte svage familier økonomisk, så børn har råd til fritidsaktiviteter. Og gennem en bedre uddannelses- og beskæftigelsespolitik kan vi gøre meget mere for at få svage grupper væk fra fattigdom og udstødelse, så de kan komme med ind i fællesskabet. Udlændingepolitik. SF slår på, at partiet ikke skelner mellem mennesker på baggrund af hudfarve og religion, men understreger, at partiet stiller krav om aktiv deltagelse i det danske samfund. Partiet ønsker, at uddannelse får en større rolle i integrationen af indvandrere, at nedbringe antallet af udsatte boligområder, og at FN's børnekonvention inkorporeres direkte i dansk lov. SF stemte dog imod, da regeringen foreslog om midlertidig opholdstilladelse, men stemte derimod for til afskaffelsen af blandt andet starthjælpen. Ligheder og forskelle. SF og det valgte parti, Socialdemokraterne, har flere lighedspunkter. SF's grundlægger Aksel Larsen var i en overgang også medlem af Socialdemokraterne i 1918 til 1920. På mange velfærdsområder mener Socialdemokraterne og SF det samme. Et stærkt socialt samfund og offentlige ydelser til de svageste og blandt andet højere skat til de rige. Men der er nogle områder, hvor de er forskellige. Et af dem er asylstramninger, som Socialdemokraterne valgte at tilslutte sig sammen med Dansk Folkeparti, hvor SF var imod.